Hej og velkommen til Guldtuben. Og hvem har du taget med dig i aften? Det har taget Ras, der laver de mest fantastiske cremer. Så han har en meget, meget fin hud, altså. Jeg er 72, så man kan næsten ikke se det. Man kan næsten ikke se det, altså. 92, ikke? Jo. Og nu er I jo kommet til Guldtuben, som er jo, altså det her YouTube-event, ja. Og det er jo, man kan sige, det er jo måske lidt yngre end jer, mange af de her, der er i gang. Hvad tænker I om? Synes du, vi er gamle, her? Eller hvad? Nej, jeg er også yngre end mig. Det ved jeg ikke, om vi er kommet i mange, eller hvad? Altså. Hun står og det kan godt være, at jeg skal ned og have noget Botox alligevel. Det, jeg tror, der er det vigtige, det er jo, at det her, det er jo, altså for mit vedkommende, så er det jo, det er jo kommende teenager, og nogle af dem er andre teenager, da jeg laver masser af produkter mod akne og teenageproblemer i huden, så er det jo det rigtige tidspunkt. Og på et tidspunkt, så skal de jo også konfirmere og så lignende og have ringe og smykker. Jeg har lavet samarbejde med Fie Laursen, og hun er jo nomineret i aften, og det er jo hendes fans, og det er jo sjovt for mig også at ligesom komme og opleve og se hele den verden. Fordi det er jo rigtigt, man er jo et helt andet sted i sit eget liv, end de er. Men det er jo de unge i dag, så... Men hvad betyder sociale medier for dig? Det betyder alt. Altså, det er jo en væsentlig del af min forretning, og jeg er også selv meget aktiv også. Det er jo så specielt på Instagram. YouTube har ikke sådan helt fanget mig endnu, men det er jo også derfor, man er her i aften for at finde ud af, hvem er egentlig de allerstørste YouTuber, og hvad er det, de gør, der er så godt. Altså, jeg synes jo, jeg var rigtig, rigtig sej, da en af mine videoer var blevet set 500 gange. Ja. Og når man så går ind og ser, hvad en YouTuber, hvad de kan formå, der er et par ekstra nuller på. Det er vanvittigt, hvor stort et medie, det er gået hen og blevet. Ja. Man forestiller sig, at det også var fremtiden for dig på et tidspunkt at komme på YouTube? Måske, måske ikke, fordi at jeg kan bedre lide sådan noget med Instagram og med billeder og på den måde, men det er jo derfor, jeg samarbejder med Fie, fordi hun er jo skidegod til at gøre det på YouTube, ikke? Altså, og de har jo en anden retorik og en anden måde at gøre det på, så jeg ved ikke, om jeg selv begynder at blive stor YouTuber, for det kræver også rigtig meget. Man skal jo ikke undervurdere, at det tager lang tid, og det er jo et erhverv, altså. Hvis man spørger nogle af dem, der de helt store, ja. De bruger 6, 7 og 8 timer på en enkelt video for redigering. Ja, ja. Og vi skal... Og lad mig sige, jeg er ikke særlig teknisk, så det kan godt være, det bliver lidt udfordring, altså. Så skal I bare se hende køre bil. Ja. Jeg skal lige høre dig, nu har jeg til sidst. Nu har der jo været det her frem og tilbage med ting. Der må jeg bare sige, at jeg må læse på min blog. Jeg skal nok opdatere lidt de næste dage, men alt, hvad jeg skriver, alt, hvad jeg siger, det står der. Fordi at det er jo ret omfattende. Ja, så du har ikke lige nogen kommentarer til det? Nej. I orden. Tak. God aften. Tak.